Velkommen, Ole. Tusind tak, Søren. Det er en fornøjelse at være her med dig, den skønne mand, han er. Sjov, flot, elegant. Og i dejlige publikum her i Rydover. Og hej, alle dem, der kigger med. Det er en ære, dem, der kigger med. Du har ret. Det var sådan en lille test, Ole, også, ikke? Vi er ikke engang forpustet. Nej, overhovedet ikke. Der er gang i røven på os. Ja, det skal jeg da lige love for. Heldigvis. Og ved du, hvad man får lyst til? Jeg får lyst til at gøre sådan her. Er det ikke så? Det, altså, prøv lige at gøre det. Jeg fryder mig sådan her. Ja. Hvad altså, er det, det er, når du gør det der, Ole? Ved du, det er energi. Det skaber energi. Ja. Og jeg gjorde det fra barnsben af, og her er jeg 53 år gammel og bliver ved med det. Det er bare glæden ved livet og gaven, som livet er. Og det er det samme. Man gør det jo sammen, altså på andre måder. Men det gør det bare hemmeligt. Det er min hemmelighed, men det er det jo ikke mere. Nej, fordi det er dit, det er dit glædesritual. Det er rigtigt, ja. Kan du huske det fra barndommen? Der var sådan nogle ting. Jamen, det gjorde fortæl, det. Hvad kunne det være for en situation, hvor man lige sådan... Nej, det, for eksempel når mor lavede den brune lagkage. Når hun lavede pandekager. Eller øl og brød. Altså alle de der ting. Og selvfølgelig bare stemningen derhjemme. For når jeg tænker på det her arbejdsklassemiljø i Nibæk, vi havde få penge, men det var kærlighed, det var omsorg, og det var spænding, fordi det var et samfund, hvor man havde nære forhold, man hjalp hinanden, om det skulle være male hus, eller gå rent, eller hvad end. Og det er noget af det, jeg synes, de livsværdier, det menneskelige samvær, det er så vigtigt for os. Er det ikke rigtigt? Og den måde, vi dyrker altså vores eftermiddag her sammen med Søren og i skønne publikum, det er det menneskelige nærvær. Og ved du hvad, det er der med barndommen og den der barnlighed, som er sindssygt vigtigt for os. Det er det. Piet Hein gik på stylter, da han var over 80, ikke? Se. Og Astrid Lindgren har også sagt, man kan ikke skrive til mennesker, hvis ikke man kan huske, hvordan det var at være barn. Det er rigtigt. Altså, har legebarnet i livet, uanset ens alder, gør det endelig ikke. Vi elsker det, og man føler sig meget yngre. Ja. Men det er lidt sjovt det her med, vi kommer til at tale mere om din barndom også, men det her med, vi skal leve i nuet, det er meget vigtigt. Ja. Men du siger nogle gange, at når du lukker øjnene, så lukker du fortiden ind. Ja. Det er en meget smuk måde at sige det på. Men det er det jo fordi, og det tror jeg, vi alle kan forholde os til, der er noget magisk, når vi trækker ind i hovedet, og den hjernen så kan spille for os. Altså, bare du tænker på noget, du gerne vil vende tilbage til. Og det er så smukt. Jeg husker en gang, min far døde, og jeg fik budskabet i USA, min mor lige fløj hjem til Danmark. Den nat var det en spillefilm om de der dejlige stunder med min far, hele natten igennem. Og det er jo magisk igen. Altså, de små øjeblikke, der pludselig vender tilbage på glemmer grund af hjernen. Du, så husker jeg det ord for ord. Lige hvad vil. Som også betyder meget for dig, ikke den sang? Jo, det var jo så, fordi fru Henriksen, når hun vaskede tøj nede i kælderen, så sang hun det her flotte sangstemme. Og det var blandt andet Liva Vil, som I kender ikke, og det gjorde I næsten heller ikke. Men hun var et ikon dengang. Det var så før Adele og de andre store stjerner. Ja, det må man sige. Ja, og så Adele forresten. Jeg har set hende live i Las Vegas. Har I set hende live? Hun har tabt sig en del. Jo, hun er meget. Jeg ved ikke, om hun har været på Ozempic. Det tror jeg nu ikke. Nej, altså problemet med Ozempic, så kan man jo ikke nyde maden. Altså det, men altså, folk bestemmer jo for dem selv. Jeg vil sige, at Adele, hun har jo tabt sig for mange år siden. Det dejlige ved kvinden er ikke alene kun synge, men hendes kærlige nærvær med publikummet. Og når i Las Vegas, hun vandrer ned blandt publikummet og giver kram, og har så hun bare så smuk en kvinde, ikke? Ja. Hun kan det hele. Ja, det, det kan du også. Det kan du også, Ole. Og sikke en rejse, du har været på, fordi du har også udgivet en ny bog, og tak for den. Den hedder nemlig Tak. Og med undertitlen Smil til livet, også når det er og svært. Og hjertetak. Og det er det ikke. Ja, det, jamen det er rigtigt. Altså ved du hvad, det var meget interessant, når man skriver en bog, og elsker hele processen, det kreative, som det ved du også som forfatter, at så er det pludselig titlen, hvad skal bogen hedde? Og fordi der er meget fokus på forskning bag taknemmelighed, hvordan det kan igen forhøje livskvalitet, når man egentlig dyrker det samme livsstil. Så det føles bare, når man siger hjertet tak, så er der følelser, der ligger bag det. Man mærker sig selv, og når man siger hjertet tak, jeg siger til jeres i det her dejlige publikum, jamen så er det gensidigt en glæde, og selvfølgelig smil til livet. Man kan aldrig smile nok. Lige fra hjertet. Det er det ikke. Er det rigtigt? Ja, jo, det er, som du også citerer Victor Borge for at have sagt, ja, at smilet er den korteste afstand mellem mennesker. Det er også rigtigt. Og det er jo en fantastisk bog. Simpelt ain't easy, Ole, altid. Det her med at være taknemmelig og nå hen til en taknemmelighed, fordi livet giver os ret store udfordringer, og livet kan virkelig være svært indimellem. Det er jo, rigtigt. Det er jo der, man har brug for nogle værktøjer, kan du sige, ikke, som du så giver os. Vi giver værktøjer i bogen, men det er jo også det, altså... Rejsen, som Poul Nyrup siger, hvis du har glæden, må du tage sorgen med. Han skriver forordet i den her dejlige bog,
Og det er jo rejsen for os alle, uanset hvem vi er. Og det ekstreme og tragiske er, når man mister nogen, man elsker. Og der skal man sørge, man skal forarbejde det, man skal tale om det med de nære og kære. Man skal tage sig tid til at heles. Er det ikke rigtigt? Det er meget, meget vigtigt for os. Og så sker det, så skal man også lige huske på, at de stunder, de dejlige tider, man havde sammen, det positive, altså de skønne stunder med familie, med venner, og så kan man så ganske langsomt blive helet, og så kan man så hylde den person også, for det ved jeg da også med mine forældre, altså min mor er stadigvæk i live, og sidst kicking ass, hun er 92 år gammel. 92 år, ikke? Ja. Og jeg siger, ja, kan hun stadigvæk i rette sætte dig nogle gange? Hun er den sjoveste. Altså, fru Henriksen har så fortalt mig, siden jeg arbejder blandt andet inden for skønhedsbranchen, så har hun sagt, nej, Ole, du er ikke det store spejl, jeg har inde der på soveværelset. Det har jeg skåret bare, så jeg kan se på ansigtet. Og når jeg ser på mig selv i spejlet, så lukker jeg øjnene. Ja. Det er jo og det. Hun er jo en smuk kvinde. Ja. Og som hun også siger, min hofte er så store nu, hvis far var alligevel, så havde hun smidt ud af fordøren. Og hun har en flot krop. Altså, alle har lov til at have lidt større hofter, når de bliver ældre, ikke? Ja. Jeg har da også lidt af en hængerøv nu. Altså, det er noget af det, man accepterer. For lige at komme tilbage til det alvorlige, fordi du og Poul Nyrup er gode venner, og du arbejder også meget i hans organisation, ja, og hjælper og støtter der. Det gør jeg. Hvor han hjælper og støtter mennesker, ja, med store problemer i livet. Det er rigtigt. Han har haft en sorg både at miste sin datter jo, og også at miste sin elskede Lone. Ja. Og han skriver, og nu citerer jeg fra foråret, hvis det er i orden. Ja. Og det er Pouls ord. Livet rummer ufattelig mange facetter, som vi faktisk aktivt kan beslutte os for at være taknemmelige for, som bogen her også viser os. Af modgang og sorg kan du også lære, at vi kan modnes som individ og samfund. For mig ligger kærligheden og taknemmeligheden også i det særlige, unikke og smukke øjeblik, da min hustru Lone blev syg. Vi flyttede op i vores lille sommerhus, og Lone accepterede, at jeg både var hendes mand og hendes sygeplejer. Så faldt alle slør. Men det var også smukt. Når hun for eksempel vågnede om morgenen, og som det første spurgte mig, om citronsommerfuglen var kommet. Oh. Jeg gav hende avisen og kaffen, og vi åbnede døren ud til græsplænen, og solen skinnede ind på hende. Så sad vi der og mærkede vores lille fællesskab i 10-15 minutter. Det blev et helligt øjeblik, fordi både Lones og min bevidsthed om hendes smerter var væk. Her sad vi bare og førte en samtale, som var hævet over alt det, smerterne ville dominere. Vi dansede så tæt i de øjeblikke. Har du taknemmeligheden, får du også sådanne øjeblikke. Er det ikke smukt? Er det ikke smukt? Altså, simpelthen. Og det er skrevet til dig, Ole, til din bog. Altså, det, hvad der er imponerende med Poul Nyrup Rasmussen, er jo, at han er et overskudsmenneske, som egentlig givet hele hans liv til os alle, os danskere, lagt en kærlig hånd om os, inden for de ting, der betyder meget for ham, gør det til et bedre samfund for os alle. Og sidste år deltog jeg, da han fyldte 80 år ved den store selskab i København. Og det var igen, hvor der var sådan en stemning. Der var alle de her regeringsfolk, som jeg kendte, mange af de her ministre. Men det vigtigste var egentlig, at han udtrykte hans taknemmelighed for igen at være en del af vores verden. Og det er, at han med Headspace, hvor det er de unge psykisk sårbare, de bliver hjulpet på rette spor, de får livsglæden tilbage, positiviteten tilbage. Dem har jeg mødt tusindvis af, som nu er blevet altså et nyt menneske, en bedre kopi af dem selv. Og så hjælper de også på de her center, vi har rundt omkring i Danmark, hvor man kan komme ind midt om natten og tale om det. For mange af de her unge, der har problemer, ønsker ikke at tale med deres forældre om det. Man kan gå derind og føle sig åben. Og det var så baseret på en tragedie i hans liv, da hans datter begik selvmord, hvor det var så forfærdeligt for ham og Lone, som det ville være for alle forældre. Men så vidste han også, at nu vil jeg gøre en forskel. Og det er så vigtigt igen, når der er noget, der går os på, vi skal tale om det. Vi er alle sammen mennesker med følelser, er det ikke rigtigt? Jo. Og det er så bare at vide, at vi er der for hinanden. Og verden uden hinanden vil være dødkedelig. Er det ikke rigtigt? Jo, fællesskaberne er det helt centrale. Ja. Og det skal vi også komme tilbage til, Ole. Men vi skal også lige have fat i noget. Det er, at du har også i den her bog, der har du ligesom inddraget en videnskabelig vinkel på tingene, ikke? Fordi den her oppe, ikke? Halvanden kilo, er det den vejer i hjernen? Nej, så ved du, at det er jo helt vildt, at 1200 gram, ja. Ingenting. Og når man tænker på, at der er 86 milliarder hjerneceller, og det, at hjernen er kroppens vigtigste kommunikationsnetværk,
den arbejder i døgndrift på vores vegne. Og det, at man bliver sine tanker, hjernen tager det til sig. Så hvis du er negativ om dagen, jamen, så er hjernen ikke glad, fordi det registrerer det som, hey. Men altså, det kan jo det hele, men det vigtigste er egentlig, der er neuroplasticity, hvor man kan forme nye hjerneceller, og når man så igen sætter positiviteten i højsædet, så bliver hjernen glad, så bliver det produceret flere serotonin. Det betyder mere livsglæde og lykke, at det sker i dit hoved, i din krop. At dopamin, det betyder igen, at man er mere glad, og at man i det hele taget er et bedre menneske. Og så er oxytocin, når man krammer og har sex. Wow. Det er også dejligt, er den ikke? Og så endorfinerne. Endorfiner. Ja, og det er jo så, altså den smerter og sådan en ting i kroppen, det mærker man mindre. Stress bliver også lidt mere beroliget på endorfiner. Og det er så de her fire hovedpunkter. Men mest vigtigt, synes jeg, at huske på, at vi signalerer, er det ordet, ja, signal vores tankegang til hjernen. Og bare det, lad os sige, om morgenen og modtage dig selv i spejlet med et smil. Det er dig, der er hovedpersonen i dit liv. Smil er bare en velkomst til dig selv, fordi du er smuk, og du har noget at tilbyde din verden. Og det er også en velkomst til din omverden. Og så gå ud og del det. Først ude i køkkenet, det kan være, at man spiser et lækker morgenmåltid. Og der er det også vigtigt, synes jeg, hvis man er en familie. Man skal tale sammen. Man skal først sidde med telefonen. Det kan vente. Man skal tale om dagen, der ligger foran. Og give kram, inden man siger farvel. For som Helene, min gode veninde i bogen, som mistede 2 børn med mindre et års mellemrum. Tvillinger, ikke? Ja, nemlig. Ja. Og det var tragisk, og det var en var blodforgiftning, en anden bekvalt på et stykke rugbrød i dagpleje. Men Helene ved nu efter den erfaring, hende og Peter, at man ved aldrig, når man siger farvel. Og man siger, at chancen er, at vi gør. Men livet, det er altså, det gør. Livet gør jo mange på det område, hvad det gør. Det er meget inspirerende, Ole, og det er en rejse, der ikke for alle er lige nem, for den starter jo et sted, og nogen vil... Du må også have mødt den replik, det kan du jo sagtens sige. Er det ikke rigtigt? Jo, ja. Men så, altså, jeg vil sige det, altså mit liv som jeres liv har været en rutsjebanetur med masser af modgang og masser af drama, men... Sæt i bagspejlet, er meget taknemmelig for det, fordi jeg taler også igen af takkebrev i hver kapitel. Tak for mig, tak for dig, tak for min hjerne, tak for Danmark, det er mit favorit selvfølgelig. Men med det sagt, at altså når man står i midten af det, så skal man sådan lige analysere omstændighederne. Da jeg tænkte på at hoppe ud i det vilde vand ved Limfjorden og tage mit eget liv, fordi jeg var ulykkelig, det var en af de lange gåture langs Limfjorden, hvor man tænkte, åh, stakkels Ole, altså nu kan jeg sådan... Var du 14 år gammel? Ja, og der, jeg havde det hårdt, den tid, hvor man pludselig er interesseret i enten drenge eller piger, eller hvad end, og så var det jo alt det her søde kærlighedsforhold op i Skalfhavljørn, hvor de dannede par, the heterosexual, og så blev jeg pludselig the outcast, hvor jeg også blev angrebet af drenge inden for toilettet. Der var nogen, der slog dig også til fester, ikke? Fordi, jo, ja, det fordi... Nej, det var igen, at inde på toilettet skulle bare ind og tisse, som man alle gør, ikke? Og så er det 2 drenge, der presser mig op mod væggen og begynder at kalde mig navne, og jeg tænker, oh gosh, og de var halvfulde. Men så fik jeg dem talt, altså jeg fik dem overtalt om, at de skulle bare lade være. Men man er jo i chok, fordi det er jo skræmmende, når man står i den situation. Og så skal jeg løbe gennem Nibeskov i mørket og tudbrølet. Men i Jylland talte man ikke om problemer dengang. Man kan heller ikke kram. Så jeg talte aldrig med mor og far om det. Det var så bare, det skal jeg selv finde ud af, synes jeg. Ja. For jeg vil heller ikke være en byrde. Og det er en meget vigtig lektion for os, ikke? Og jeres børn og børnebørn. Man skal tale om alt. Man skal ikke være flov over noget. For det er rigtigt. Altså uanset hvem vi er, hvad vi laver, vi har følelser. Så det bar jeg med mig. Og, men du blev også viljestærk, Ole. Som modsætning til, at du havde de her tanker i dit liv, for det havde du virkelig. Ja. Det var ikke en dans på roser. Nej, det var det. Og du takker, fordi du takker for det. Du takker også, i taknemmelighedsbrev, takker du også fru Birkær. Nemlig. Din regnelærer. Jo. Og... som sørger for, at du ikke skulle på i realen. Ikke også? Jo, ja. Og det er jo interessant, fordi så mange gange, når man ser tilbage, er det egentlig noget godt, der sker, på trods af modgangen. Fru Birkær var en streng dame,
Og hun kan bare ikke lide mig. Og det kan også være, at jeg ikke var videre dygtig til regn. Jeg synes egentlig, at altså, når jeg tænker som beretningsmand, jeg er ret dygtig. Hvad du har bygget til. Op, så må man da sige, at du kan jeg, op noget. Jeg kan noget, når det drejer sig om det. Men nej, så blev jeg så sparket, og så kom jeg så i 8. og 9. klasse. Men så opdagede man dengang, det var så nyt med 8. og 9. Det var vildt spændende, det var lidt mere kreativt. Men jeg skulle bevise, jeg kan godt tage realeksamen. Så jeg blev indmeldt på en privatskole i Aalborg, hvor man tog realeksamen på 2 år. Og hvad der var spændende ved det var, at jeg var pludselig omgivet af alle aldersgrupper. Det var ikke bare min aldersgruppe. Der var folk, der var 30 år gammel. Og så når man er sammen med lidt mere erfarne mennesker, lærer man meget. Og når jeg var praktisk, jeg tænkte altid på, hvordan kan jeg spare penge eller tjene penge. Så jeg gik på skolen for halv pris, fordi jeg ringede ud mellem hver time. Altså, man skal altid tænke på, altså, hvordan kan man tjene for kroner her og der. Ja. Men nej, så, det, ved du hvad? Så beviste jeg egentlig, altså ikke alene fik jeg 13-tal i tysk og 13-tal i dansk litteratur på skolen. Så et bevis på, hey, jeg kan score, og det er vigtigt for jer alle, ikke? Altså de højdepunkter i vores liv, dem skal vi være glade for, taknemmelige for og hylde os selv. Og så har vi jo på verdensscene derefter. Ja, men det her med at overvinde de her udfordringer, det er jo sådan set det handler om, fordi vi har dem alle sammen i mere eller, i større eller mindre grad. Sorgen kommer også til os på et eller andet tidspunkt i livet. Vi bør ikke opsøge den. Absolut, og ved du hvad, altså sådan er rejsen, og det ændrer sig aldrig. Og så er det jo igen, altså vi skal give plads til at gå gennem sorg. Det er meget vigtigt, man skal anerkende sine følelser, men man skal bare ikke lade det hænge fast resten af livet. Det kan man jo. Der er så meget at leve for, at være glad for. For jeg ved, med min far, dengang han blev begravet i Nibe, havde vi en meget smuk fest for ham nede ved Fjordcaféen. Jeg havde store fotografier af ham. Talte om manden, som var så livsglad. Og når man dør af Alzheimer, ikke, så er det jo tragisk, fordi når vi taler om hjernen, så fungerer den jo ikke mere. Men jeg kan sige en lille sød historie om det. Jeg var hjemme hos mor og far, da han havde det nogenlunde, men var altså ikke den samme far. Vi sad inde i stuen, mor og far og mig, og snakker. Og far blev så ved med at kalde min mor for alle mulige ting, fordi meget seksuelle ting. Og han sagde også, at hun var lesbisk. Og jeg sagde, far, du ved ikke engang, hvad lesbisk er. Men jeg griner af det. Men hun var i hvert fald luder i Nibe ifølge ham. Med det sagt, så siger far, du skal i seng. Jamen, far var en stærk mand. Og så går han så endelig med ind. Og så giver han ikke rigtig frem til at ligge sig ned. Men så ligger han så endelig ned. Og så siger han pludselig ganske klar: Ole, myrd mig, kill me, get me out of my misery. Ja. Og det er jo godt nok, at man tænker på, hvad foregår der i hovedet, hvor svært det må være, og så falder han selvfølgelig i søvn, og så er det sikkert sådan med sådan en sygdom, det går i glemmebogen hurtigt i hans hoved, men altså, han tænkte bare, altså den kamp i hjernen. Og der var det klare øjeblik. Det var det, og men sådan er det, altså hvad der er skønt ved bogen er jo, at den minder os alle om, at livet er en imponerende gave. Det er ikke noget, vi har haft noget at gøre med. Det var mor og far, der skabte os. Og når man er født i Danmark, et af verdens bedste lande, er man født med masser af muligheder. Der er så mange tilbud. Og det er i sig selv imponerende. Den omsorg, vi gør eller har i vores dagligdag. Og så er det vel også sådan, at så er det baseret på ens holdning af i dagligdagen, som jeg ser med spejlet, det er en god begyndelse, men at skrive et dagbog, som jeg har gjort i mange år, siger bare 3 ting om dagen, man er taknemmelig for. Man har en smuk bog, en smuk kuglepen, man hviler i sig selv, og jeg siger det som god. Det er jo nemmere at skrive 3 ting, man er meget irriteret over. Jo, nej, ved du, nej, og det er så, men så er det rigtigt, Søren, det, så skal man lige sige, okay, nej, det skal kun være positivt. Yeah. Og det er jo det, hvor igen science, videnskaben har bevist, blandt andet John B. Arden, en af de ledende videnskabsmænd, og Robert Emmons, som er den ledende i datidens, han er professor ved California University, som han siger... Er han fader til den positive psykologi næsten? Ja, det var Abraham Maslow. Det var egentlig Abraham Maslow. Ja. Men Emmons, der virkelig får det... Ja, han får det op at køre. Ja. Fordi det var egentlig sådan, at psykologi var fokuseret på psykisk sårbarhed og sindslidelser. Og Abraham Maslow sagde i 1954, jamen, hvorfor kan vi ikke fokusere også på at forske inden for, hvad der gør livet værd at leve, hvad der gør os glade og lykkelige og sunde. Og så startede det, som også er meget vigtigt at fokusere på. Men hvor det så bevist er jo, altså med de forskningsgrupper, Emmons har arbejdet med, at man lever mere i nuet, man har lavere blodtryk, man motionerer mere, man dyrker kroppen mere, man er et overskudsmenneske,
menneske, det er ens omverden. Man har mere behov for at give af sig selv. Og meget vigtigt, at der er flere goder, men også at positiviteten sidder i højsædet. Og det er også den positivitet, der giver os viljestyrke til at gøre ting. Men det er igen, altså, hvor at du kan vende bøtten om, og så med taknemmelighed, synes jeg, at det er så vigtigt, så vi ikke føler os stresset, og vi skal også lære at sige fra, fordi når man er derhjemme, og så oplader man batterierne, man kan ikke være en del af det hele, og det er det, jeg rejser verden rundt konstant, men jeg er også god til at slappe af, være i nuet. Ja, lad os høre lidt om det, fordi vi kender dig jo i det offentlige rum, Ole, men du har også meget brug for det, der hedder alenetid. Nemlig. Ja. Er I gode til alenetid? Ja, og tillykke. Det er godt. Det er, ja, det er godt. Nej, det er, og jeg beundrer jer for det, fordi er det ikke rigtigt, man opdager, at så slapper man fuldstændig af, og så sker det stadig noget magisk i ens lille tankegang. Blandt andet her i København, nu har jeg arbejdet på bogens vegne, og det var en ære og en nydelse, men samme aften går jeg tur ned ved vandet ved Københavns havn. Lange ture i mørket og slapper af. Og det er så skønt at sidde derhjemme også i lejligheden i København, når det hele er overstået, og slapper af. Og det kan være, at jeg skriver selvfølgelig min taknemmeligste på, som gør hen på eftermiddagen, og sidder bare og er i nuet, og tænker egentlig på, ja, altså, hvad sker der, når man slapper af? Det er sådan, hjernen arbejder jo stadigvæk lidt, men det er de her idéer, der kører rundt i hovedet, det er normalt noget meget positivt. Så det er min hemmelighed, alenetid og meditation. Og selvfølgelig at motionere. Det er vigtigt. Også motion. Hvad laver du så for motion? Hvad laver jeg for motion? Udover sex. Jamen, jeg har fået en hundevalp. Og jeg passer en anden hund, og jeg bor lige ude ved naturen. Så vi går mange ture. Ja. Og så bruger jeg mange penge på et fitnesscenter. Og så har vi lavet en aftale om, at de skal også tjene på, at jeg ikke slider på deres materiel. Så slår jeg græs og hjælper fruen lidt i haven i stedet for, ikke? Men det er vigtigt, det er at få sig rørt og få pulsen op. Det er nemlig vigtigt at gøre det inden for ting, der tiltaler en, fordi ikke alene er det jo en dejlig måde at komme af med stress på, man er meget i nuet, og så sker det også, det er anset for at være hjernegødning, der formes egentlig flere nye hjerneceller, når man motionerer. Det er jo også dejligt at vide, især i min alder som 73-årig, at det er tilfældet, at der er ingen aldersgrænse for, hvornår man kan gøre det. Men altså det her med rækkefølgen på tingene, for de der ting, du ridser op, det er jo videnskabeligt bevis, kan det du sige, det. Ikke? Ja. Ved forskningen. Ja, det er meget vigtigt. Men hvad kommer først? Altså, hvis jeg nu starter med at blive taknemmelig, så får jeg nemmere ved at motionere. Altså, du bliver mere inspireret til nogle ting. Absolut. Der er ingen tvivl om det, også fordi du mærker dig selv på en helt ny måde. Og så mange gange er det jo sådan, når man starter en ny ting, så man lige lærer. Selv taknemmelighed, det er som en muskel, der skal trænes. Men når man gør det, man mærker allerede forandringer inden for en kort periode. Og så bliver det bare en naturlig ting. Og jeg vil sige, at for mig, jeg observerer de små ting. Når jeg skriver taknemmelighed derpå, kan jeg se på det smukke maleri. Og jeg ved godt, det har været der en del år, men opdager det på en ny måde. Vasen, der står i vindueskarmen i København, som Lauren skrev til mig, farverne, glansen, når solen skinner ind. Det er så du mange har også ting. Et lille glas ude på dit badeværelse, oh my God, du købte som 13-årig. Det, var, ja, det er det her med de små ting, der betyder noget. Og det er der, hvor jeg har min vatpinde i nu. Og det er altså det er i lejligheden i København, eller undskyld, i Los Angeles. Og det var på Nibetorv, i en smuk gaveforretning, der åbnede dengang. Og det er jo skønt, ikke, når man kigger på ting, der har været en del af ens livsrejse. Og det er de små ting, der ofte betyder noget. Ja, for det er jo ikke, fordi det er en formue værd, eller det har jo ikke noget med det at gøre. Nej, og jeg tror, det er et stort problem for folk, der ligesom flytter sammen lidt sent i livet. Ja. For så har man jo de her små pejlepunkter i livet, som leder tilbage, så man kan huske sin barndom, fordi man har en enkelt skammel eller noget, man er gemt. Ikke? Det er rigtigt. Det skal du huske at have respekt for. Har I sutten derhjemme fra da I var børn? Nej, det har jeg ikke. Nej, dem hænger man jo op i træer. Nej. Nu om dagen, ikke? Ja, det er sutter op i træerne? Ja, når børn er 3 år gamle, så skal de gå med deres far eller mor, og så hænge sutterne op i træerne og sige farvel. Det har jeg aldrig hørt. Jo, det er en god idé. Det er da meget moderne, er det ikke det? Jeg tror nok, det er det store for tiden. Ja, det synes jeg er fantastisk. Ja, det er da det. Vi skal lige tilbage til det der med motion og sådan noget, fordi du har inviteret nogen med i den her bog, mennesker, du holder af og kender, som du har givet øvelsen faktisk, at lave sådan en taknemmeligheds dagbog. Nemlig. Og hvad det har betydet for dem. Og en af dem, det er jo en designer. Søren Le Smith. Ja. Som sødeste mand. Ja, og har designet for både dronning Mary og jeg ved ikke hvad. Altså, for alle, meget stor. Men han siger nemlig noget, han virkelig i hverdagen er taknemmelig for. Og nu citerer jeg ham.
det er en løbetur i skybrud med den slags musik, der får en til at føle, at man er hovedpersonen i en tragedie. Det lyder som en prøvelse for de fleste, men for mig var det bare det perfekte setup, efter jeg puttede mine drenge. Jeg tror, jeg bliver nødt til at takke vejrguderne for den oplevelse. Sådan kan vi altså vende tingene med andre ord. Nemlig, altså det er, altså, de fleste vil sige, nej, det kunne ikke være udsendt i et miljø. Søren er den kæreste, den mest nærværende person, man kan drømme om. Ikke alene svarer han tilbage på mail til det var 5 sekunder, han er en travl mand, og han er de her sødeste lille drenge, tvillinger, som han elsker, og hans smukke kone. Og der er et eksempel på en mand, han sagde også, han voksede op i Jylland, hvor det er egentlig højt til loftet, som er dejligt, når det er højt til loftet i livet. Så en fornøjelse, og jeg vil sige, at så alle Silas Holst, som jo er dynamo, som showdanser og entertainer, endelig en mand, som også har levet et svært liv, da han var yngre, men nu har, altså han er jo... Det har virkelig ikke været sjovt for ham som barn. Nej, altså, nej det men nu har han har vendt det om, han har vendt bytten om med hans holdning, og hans kærlighed for livet, og hans profession. Og han tager ud og taler til børn og unge også, og bruger, altså vender tilbage, og på den måde bruger de ting, der har været en udfordring for ham i livet. Men det er også, altså er det ikke vigtigt, når vi rækker en hånd ud til vores medmennesker med velgørenhed og inspirerer de unge? Det gør en forskel. Også de ældre, de skal heller gå igennem bogen. Det er meget vigtigt, at man også har sig tid til dem. Og i bogen, de alle er fantastiske, selvfølgelig Michelle fra TV2, som jeg elsker. Hun er lige blevet gift med den flotteste mand. Oh my god, oh my god. Meget flot. Jamen problemet er, at han bor i Aalborg, hun bor i København. Men de er mit på, han flytter over til København på år. Jeg ser ham forhåbentlig i Jørgen i morgen. Jeg glæder mig. Ikke fordi jeg kan... Altså han er bare... Jeg beundrer ham. Han er bare en flot fyr. Men, og så er det jo i bogen, synes jeg også, det er skønt med selvfølgelig Aura, som jeg synes er en imponerende entertainer, og skriver nogle smukke sange. Men at det hele har været spændende, fordi jeg tror også, de mærker dem selv, som Michelle siger, jeg mærker de små ting nu. Og når jeg går tur langs havet, hvor hun bor i Solrød, jeg ser det, jeg ser himlen, jeg ser vandet, jeg ser farverne, og det er det, altså, tag så tid til at være i det nu, og lægge mærke til dine omgivelser. Ja. Og det er selvfølgelig altid dine medmennesker, når du er i et bymiljø. Nu skal jeg fortælle dig om noget, apropos det der, fordi jeg var gode venner med Evald Krog, formand for Muskelsvindfonden, som han blev 73 år, hvilket var fantastisk. Ja. Og han kunne jo ikke trække vejret, så det havde han en respirator, der skulle gøre. Han kunne heller ikke tykke og få mad, så det skulle en sonde sørge for. Ja. Og en dag, jeg var ude ved ham, og jeg sad og kiggede ind i hans klare blik, og jeg kunne se sådan de sneklædte stubmarker ude bagved. Det var meget smukt. Han boede i sådan et hus med et sted syd for Aarhus. Så kigger han på mig, Ole, og så siger han, sådan, jeg har en maskine, der sørger for, at jeg kan trække vejret, og jeg har en sonde, der sørger for, at jeg får mad. Jeg kan sgu ikke se, hvad sådan en som mig skal kunne dø af. Er det ikke vildt? For ligesom at toppe den der med taknemmeligheden, for det er jo absurd. Det var jo ikke nemt at være Evald. Han havde da brug for så meget omsorg, og han havde lange perioder, hvor livet var svært. Men det var det her mindset på en eller anden måde. Det er jo det, du prøver at få os til at forstå med den her bog. Det er rigtigt. Og det er ikke noget, der bare lige har gjort overnight. Det er rigtigt. Man kan øve sig. Ja. Og så for hver skridt føles det godt, når det går fremad. Og det gør bare livet endnu mere værdifuldt og specielt. Og som vi ved igen, jeg vender tilbage til ordet, livet er en gave, som Robert Emmons også taler om i bogen. Ja. Og det er så, hvordan vi udfolder os med den gave, vi er blevet givet, og hvad vi gør for os selv og vores medmennesker. Og det er det, altså det menneskelige samvær, som Poul Nyrup siger, med taknemmelighed bygger vi broer mellem os mennesker. Og det gør vi jo virkelig. Og det gør han nu, Poul, ikke? Han har også en ny bog, der kommer ud nu her, og skal være i Holmens Kirke i næste uge, er inviteret til et selskab fra Lone Dybkjærs Fonden. Hun havde skabt en fond i Southeast Asia, han ikke vidste om, til for højere uddannelse for kvinder, og da hun var død, fandt han ud af, at den eksisterede, så han har videreført den. Og der kommer kvinder fra Southeast Asia, som nu har fået højere degrees, baseret på hendes fond. Og så det skal hyldes, og det er bare det, der gør livet værd at leve, altså alle de her højdepunkter. Men det er den her rejse, jeg tror, vi alle sammen kender til det, at hvis man kan have problemer med at falde i søvn, eller hvis man vågner klokken 4 om morgenen, så tårner udfordringerne så op fra dagen før og så videre. Og der kan man faktisk øve sig i at flytte sit tankesæt ved ting, man ikke kan gøre noget ved. Det er rigtigt. Før dagen efter alligevel. Det jeg tror, mange kender til den situation, eller har oplevet det, ikke? Hvor man ligger og bekymrer sig. Man kan virkelig spekulere på den tid af døgnet.
Jamen det er rigtigt, altså så kan man så, hvad jeg har erfaret er, at når jeg noterer ting om aftenen på min liste, der muligvis kunne myldre, altså gennem hovedet, når man sover, ved at skrive dem ned, så er det som om, når jeg har sagt farvel til dem, for jeg ved, det ligger der, det går ikke i glemmebogen, og jeg synes, det er en god idé, og så er det vel også sådan, jo mere fysisk aktiv vi er om dagen, jo lettere falder vi i søvn om aftenen. Og det gør en stor forskel. Så, men at skrive tingene ned, og så går de i glemmebogen, altså selv, til man skal bruge den. Og så det er i hvert fald en af mine hemmeligheder. Og det at øve sig på det, det er da en enormt flot ring, du har der, Ole. Jeg sidder lige og kigger på den nu. Hold nu op. Den her ring er... Hold op. Oh, I love it. Det er, det er fire forskellige former for guld. Jeg har haft den i mange, mange år. Jeg så den først i San Francisco, og så tænkte, den skal jeg ikke have. Men så var jeg i Paris på Place Vendôme, og hvor jeg så købte den. Og jeg tror, de plejer at sælge dem her i København, og også Boucheron er brandet. Så det er interessant. Og det ved jeg også for små ting, altså om det er en ring, eller et armbånd, eller hvad der andet tiltaler. Og kvinder skal forkæles med masser af juveler. Altså, det er der ingen tvivl om. Jeg elsker at købe juveler og tasker til kvinder. Er det ikke rigtigt? Mænd, vi skal forkæle kvinder. Uden kvinder vil verden ikke være helt specielt. Og altså, I føder os. Og så kan vi se i USA, når vi tænker på, hvad der sker, der er det vendt tilbage til stenalderen nu. Jamen, det er da helt vildt, hvad der sker i det land, Ole. Skræmmende. Hvad? Skræmmende, altså... Det må da bekymre dig. Det gør det også. Ja. Og så vil jeg sige, altså det er jo derfor, det er godt at have dansk statsborgerskab også. Og have indflydelse. Ja, det er godt. Altså, Det giver en tryghed. Du kunne blive begravet to steder. Det er rigtigt. Ja. Altså, jeg skal ind i... Du ved godt, Victor Borge er jo begravet både i København og uden for New York. Jo, nej. Halvdelen af hans aske der. Jo, det er meget smukt. Det er smukt. Ja. Altså, jeg ved også, at jeg skal jo så bare brænde sig og bare smider i ovnen. Og så. Så er det altså, det ikke. 10 minutter på hver side. I love it. Hør Ole Henriksen fortælle om at have en stærk vilje og kæmpe, også når livet ser allersværest ud i del 2. Du har lyttet til Dahl i Rødovre, produceret af Fag Management og Søren Dahl.